går vi bare over i fælles sang her til sidst. Ja. Som der kommer også sådan noget. Der kommer alle mulige stryger og sådan noget. Ja, præcis. Ja, vi sidder her og prøver at lave sangene færdige til et juleeventyr. Det er jo nogle helt sådan klassiske julesalmer, vi har lavet i en ny indpakning. Den røde tråd har hele tiden været at have fokus på det at synge sammen, altså koret igennem forestillingen, som synger de her salmer sammen. Det er jo en familieforestilling, så vi har valgt de sange, som de fleste mennesker kender. Ja. Og så lige nogen, der er og lidt... Lige, og så lige nogen, vi rigtig godt kunne lide. Ja. Vi kan også lave det, så det ligesom overlapper. Så du tager den der, så lægger du næste forløb. Ja, ja, det er rigtigt. Lægger næste forløb henover. For mig primært har det været faktisk at prøve at arbejde et ret rytmisk underlag ind under julesalmerne. Og til tider også dansabelt. Og så prøve at merge det med den der helt klassiske forståelse af, hvad en julesang er. Det kimer nu til julefest er hele ideen med den sang, uden at spoile for meget omkring forestillingen, er ligesom at åbne med en helt traditionel korudgave af Det kimer nu. Som bliver brudt ret hårdt af et beat, der kommer ind og viser sådan retning for hvordan stemningen bliver i resten af forestillingen. Sådan ligesom for at sige, vi kommer fra det her, og vi tager det med ind i den her verden. Hvis der er et tema, vi har skrevet specifikt til den her forestilling, som binder nogle scener sammen, men som også optræder igennem sangene, for ligesom at give det en sådan samlet følelse af et score, så nærmest som vi taler en film, ikke? Halleluja. Det er halleluja. Ja. En af de måder, vi har arbejdet på, det er ved at tage en ikke så kendt fransk julesang, i hvert fald ikke kendt i Danmark, og så prøve ligesom at smelte den sammen med en af de allermest kendte danske julesange. På den måde kan vi også godt lide at gemme lidt nogle små hemmeligheder inde i sangene, så der også er noget for dem, der kender både de franske og de engelske og de julesange. Også fordi det her, det er jo ikke en dansk, som udgangspunkt, en dansk juleeventyr, så vi kan også godt lide, at verdens julesange også er lidt med. Ja.